demonstrerede unge mod at blive smittet fra fristaden Christiania. Mange mennesker deltog, men blot et lille udklip. Christiania begynder, da 6 mennesker hamrer en rambuk gennem plankeværket, der adskiller Bådsmandsstræde Kaserne fra resten af Christianshavn. I 1970 protesterer rødstrømperne imod kvindens rolle som hushjælp og sexobjekt, og de kræver ligeløn. Men får mindre i løn. Hvad laver de? Jeg laver silketryk til intern brug. Må jeg spørge, hvad de får for det? Ja, jeg har en 23 kroner i timen. Hvad får de for det? Jeg får ikke så meget, som manden gør. Hvor meget mindre? Cirka 7 kroner mindre i timen. Hvor meget silketryk trykker de mindre? Akkurat det samme. Og det samme arbejde. Efter den internationale energikrise i 1973 finder folk ud af, at varme i hjemmet og benzin på bilen ikke er en selvfølge. Senere i 70'erne bliver Barsebäck en torn i øjet på mange danskere. Der bliver arrangeret atommarcher med bannere, fakler og slagord, og der bliver afleveret underskriftindsamlinger til statsministeren personligt. Er du flipper, disker eller punker, spørger unge hinanden sidst i 70'erne. Hippiernes patent på oprør mod det etablerede samfund smuldrer. Kig på dig selv og se, hvad der sker. Ingenting. 3 dage i slutningen af juni 1975 er dyrskuepladsen i Roskilde fyldt med hippier, handelsboder, høj musik, øl og hash i silende regn. Festivalerne dyrker man i fulde drag hippiebudskabet om fred, kærlighed og forståelse.